Lige suge livet med. Og du skulle også rigtig sætte på så. Ja, det kan være en hjælp for lidt. Så der er lidt opdrift. Det kan være en hjælp for en lille smule. Jeg kom på det en gang, skal du tænke på, ikke? Jeg var langt fra ekspert. Nå. Men det mener, du var hele vejen rundt, ikke? Jo, altså, jeg går helt ned. Og så kommer jeg op igen. Så jeg prøver 2 gange selv. Og så ikke jeg kommer op, så giver jeg slip på begangen. Så tager jeg hænderne op. Og så tager jeg bare lige fat i min hånd og hjælper dem op. Ved du det? Ja. Fast ind i den også. Så går jeg væk fra dig. Jeg kan godt gå til dig, meget hurtigt. Det er jo ikke længere et skridt væk. Det er også godt med et 5 gram så. Det er godt det. Nå, men jeg skal jo ikke snakke med det jo. Bare gå ned bagefter. Bare ligge der til. Hvor den anden vej også? Bare gå og gøre klar, nu har jeg ryggen, nu hopper jeg bare ud, hvis der er noget. Må de også træne på det sådan der, at lade sig vælte ud til siden, og så skubbe sig op igen. Det lykkes så ikke helt. Ja, ja. Det er også fordi, så kan man sidde og sejle en rigtig blæse uden at være bange, ikke? Fordi så ved man, at man ikke skal til at kæmpe rundt ude i vandet. Lige på den anden vej også. Jeg skulle lige op og lige have været en gang. Det er bare meget fedt at kunne sige, at man kan lave en grønlænder, ikke? Det er jo ligesom... Det er ligesom når man styrketræner, altså meget kan du bænkpres. Havkajak kan lave en grønlænder. Havkajak, det er jo ikke lave grønlænder.